Altså først og fremmest, så vil jeg jo gerne sige tusind tak for prisen. Det betyder rigtig meget for mig at få den pris fra jer. Fordi uden jer, der hver dag formidler mine bøger til børn, så var mit forfatterskab aldrig kommet dertil, hvor det er i dag. Det er slet ikke nogen tvivl om, at det er gennem skolebiblioteket, som det ikke hedder mere, at formidlingen af mine bøger har skabt mulighed for mig til at skrive så meget og få så meget erfaring, som jeg har fået. Jeg ved godt, at jeres arbejde i dag består langt mere end bare at formidle gode historier. Jeg ved godt, at jeres arbejdsfelt er utrolig bredt. Og derfor kan det måske indimellem være lidt svært helt at huske, hvad der i første omgang måske egentlig var det første, der fik jer til at brænde for arbejdet i skolebiblioteket. Så derfor vil jeg gerne fortælle en lille historie fra det virkelige liv, som i hvert fald har hjulpet mig med at huske, hvorfor livet bliver gråt og væsent uden kunst. Ej, blot til lyst. Sådan står der med guldbogstaver over fortæller på Det Kongelige Teater. Jeg har egentlig altid syntes, at det var lidt gammeldags, og måske også en lidt fjollet sætning. Men de ord har faktisk i dag fået en ny betydning for mig. Jeg er selv vokset op i et hjem, hvor litteratur og teater og billedkunst var en naturlig del af hverdagen, og jeg kan ikke huske første gang, jeg var i teateret eller kunstudstilling. Jeg har aldrig haft det der, nogen har været på højskoler, så er det der kunst bare sådan åbnet sig for dem, og de ved lige præcis hvorfor, at det har været godt. Sådan har jeg aldrig haft det. Det har bare altid været en del af mit liv, og da jeg som cirka 20 år proklamerede, at jeg lever og lave teater, var der ikke nogen, der sagde, at skal du lige have en ordentlig uddannelse først. Der var fuld opbakning, og fordi for mig har det at arbejde med kunst og have kunst i sit liv, det har altid været lige så indløsende som at trække vejr. Det har aldrig været noget, jeg har spekuleret over. I godt 15 år, der levede jeg faktisk af at lave teater, men så begyndte jeg også samtidig at skrive bøger for børn og unge. Og efterhånden så blev jeg mere og mere optaget af forfattergerningen, og for godt 15 år siden, så droppede jeg teater helt og har faktisk kun skrevet siden. Og det er jo gået rigtig godt. Det må man sige. Jeg har fået alt den anerkendelse, man kan ønske sig. Mine bøger er så glimrende, og det har givet mig mulighed for at udvikle mig professionelt, og økonomisk har jeg heller ikke nogen grund til at klage. Jeg har de penge, jeg skal bruge, og jeg har aldrig skrevet for pengeskyld, fordi jeg har været optaget af at få læser. Men selvfølgelig, når man har en så omfattende produktion, som jeg har skrevet omkring 90 bøger, så tager det tid. Det tager meget tid at udvikle og gennemarbejde så store produktioner. Og ret tidligt fandt jeg faktisk ud af, at det egentlig forstyrrede mig en hel del at læse andres bøger, samtidig med at jeg skrev. Og teaterforestillinger blev på en eller anden måde også lidt spild af god arbejdstid. Fordi jeg var hele tiden i gang med en fortælling inde i hovedet, og den var jeg afgjort meget mere optaget af. Så hen over årene har jeg brugt mindre og mindre tid og energi på bøger og teater og det der. Jeg valgte det fra, fordi jeg hellere ville bruge min tid på at lade mine egne fortællinger vokse. Jeg har en kære litteraturinteresseret slægtning, som i mange år har givet mig en bog til jul, og gerne sådan en, der har været rigtig gode anmeldelser og sådan noget. Jeg har aldrig læst. Og jeg sagde til hende for nogle år siden, det er altså lidt spild af penge, for jeg læser det. Så har nogen selvfølgelig ikke givet mig de sidste par år, der har fået sokker i stedet for. De sidste par år har jeg arbejdet rigtig hårdt på et meget stort bogprojekt, hvor jeg også selv har stået for udgivelses- og distributionsdelen, ikke? Og formidlingsdelen, altså det helligdagen. Og da jeg kom ud på den anden side her, lige efter jul, så kunne jeg godt mærke, at jeg var træt. Men jeg havde en lang række foredragsaftaler med en masse skønne skoleelever, så jeg blev tænderne sammen og gennemførte. Selvom jeg godt kunne mærke, at energien svandt mere og mere ind. Og her omkring 1. juni, der måtte jeg simpelthen smide håndklædet i ringen og konstatere, at batteriet var fuldstændig fladt. Der var simpelthen ikke andet at gøre end at trække stikket helt og aflyse stort set alle aftaler. Og de er faktisk aflevet mere eller mindre frem til 1. marts. Fordi jeg kunne simpelthen ikke mere. Jeg kunne regulært ikke mere. Jeg var brændt ud. Nogle kalder det stress. Men jeg kunne ikke mere. Og min hjerne var helt gået i stå. Der var ingen adgang til noget som helst kreativt område. Og det var en meget svær erkendelse, fordi jeg kan jo ikke begrunde min udbrændthed med, at jeg er nødt til at knokle for økonomien til at løbe rundt. Jeg behøver overhovedet ikke at lave noget. Jeg kan sagtens leve af de penge, jeg får på mit forfatterskab nu. Ikke? Og jeg har simpelthen bare, og det er jo ikke engang, fordi der stod nogle forlægger og sagde, med deadline og sådan noget. Det er udelukkende at være mig selv, helt alene, der klarer helt selv, og brænde mig selv fuldstændig ud,
Jeg har simpelthen drevet rovdrift på min kunstneriske hovedstol. Min indre verden har simpelthen været visnet. Og siden jeg har forstået det der med, at jeg havde gjort mig selv ud over kanten, så har det jo handlet om at finde en vej, der kunne bringe mig på fod igen. Og heldigvis har jeg en god ven, som kom forbi med en stak bøger. Der var nogle af dem var så rigtig chubang, og andre de var sådan mere dybsindige. Nu er det jo god tid, sagde jeg. Sæt dig ned og læs. Og jeg var altså helt ærlig noget prøvende over for det. Det må jeg sige. De sidste par gange, jeg har åbnet en skønlitterær bog, der har jeg haft det sådan, at hvis jeg ikke var grebet af historien før side 5, og det var jeg stort set aldrig, så lagde jeg den væk med et foragteligt fnys og en vis selvfed overbevisning om, at det var der en ringebog med en ringeplot og et ringesprog, og det i øvrigt ville jeg hellere selv skrive. Men nu orkede jeg faktisk ikke at foretage mig noget som helst. Så jeg fulgte mig tråd. Som barn og ung var jeg også en rigtig mega-læser, ikke? Som gennemhøvlede hele det kommunale folkebibliotek ud. Den lille by, jeg boede først af alt børnelitteraturen, og så alt voksenlitteraturen, fordi det var det, der var, ikke? Og nu skete der det forunderlige, at jeg genoplevede det der frydefulde fornemmelse, at jeg bare forsvinde ind i et helt andet univers. Hver gang jeg var færdig med en bog, man havde lagt mange, så kunne jeg mærke, at den her verden havde taget bolig i mig, og personerne blev en del af min egen indre virkelighed. Og det føltes simpelthen, som om sådan helt udtørrede områder i mig langsomt begyndte at spire igen. En veninde tog mig med i biffen for at se en musical. Altså ikke noget, jeg sådan med til, når så gør vi det. Og jeg græd simpelthen. Kameraføringen var suveræn, klipningen var genial, plot og tema gennemført fantastisk, og musikken berørte mig meget. Og jeg kom ud fra biografens mørke med sådan en levende, vibrerende følelse i kroppen, som jeg ikke havde oplevet i rigtig mange år. Og hele næste dag kunne jeg stadig mærke ekkoet af oplevelsen. Et ung menneske i min familie har for nylig kastet sig over teatrets verden som scenograf. Hun ringer og låner bøger og diskuterer med mig, hvordan skal man løse det her visuelt. Og jeg kan pludselig mærke mig selv sådan skrab som sådan en gammel cirkushest i savsmulden. Og jeg må bare se de forestillinger der, som jeg har været med inde og snakke om. Og hver gang så går jeg ud efter forestillingen med røde kinder og nye betydninger og billeder på nethinden. Jeg har også brugt rigtig meget tid på bare at sidde og glo ud i luften og løbe ukrudt i min have. Men der er altså ikke noget, der nærer mig så godt som kunst og kultur. For hver bog jeg læser, for hver film jeg ser, for hver kunstudstilling, hvor jeg giver mig tid til at dvæle ved det udstillet, hver gang jeg sidder i teatrets mørke og lader mig rive med af følelser og ord og kropssprog, så kan jeg mærke, at mine frø spirer og forhåbentlig i løbet af noget tid vokser op og bliver en del af en frodig indre verden, som jeg igen kan høste fra, når jeg skriver. Men jeg vælger aldrig mere i mit liv kunsten fra. For nu vil der altid være plads til læseoplevelser. Der vil være tid til at gå i biograf, forudbestilt billetter til sære teaterforestillinger og ro til at stå og glo på et billede i 10 minutter. For kunsten, den er ej blot til lyst. Den er en livgivende strøm, som vi alle har mulighed for at drikke af. Og I, der sidder her, I har det utrolige privilegium at være dem, der kan lede hundredvis af børn ned til den flod. Jeg er klar over, at alle ikke har lyst eller overskud til at drikke af. Men selv for dem, der ikke i første omgang ser ud til at få noget ud af det, så har det altså alligevel en betydning. Det viser for eksempel Rakel Brysts fantastiske arbejde med Læs for livet, som I sikkert allerede har hørt om. Ikke? Det der med, at selvom man er helt ude og har så få ressourcer og så lidt overskud, så betyder det simpelthen noget, at der er en bogreol, hvor der står bøger på, også selvom man ikke læser. Så endnu en gang af hjertet, tak for prisen. Men især tak for, at I bærer litteraturens fakkel ud blandt børn og unge.